Jeg har aldrig været narkoman, men altså, det er ligesom en slags afhængighed. Hvor enkelt et tegn skal der til for, at man ligesom kan formidle en eller anden besked? Det er også forfærdeligt, sådan et skib, der går ned, og folk drukner og sådan noget, men billedet, ikke? At se det der skib, ikke? I havsnødet, det synes jeg var flot. Jeg har altid, siden jeg var barn, sådan fascineret af, man så styrmand Carlsen, som han hed, ikke? På Flying Enterprise. For 2 år siden startede Bjørn Kromann Andersen et tæt samarbejde med andre kunstnere. Omdrejningspunktet blev hurtigt havet og de maritime kræfter. Siden da har de jævnligt taget til vandet sammen for at få inspiration. I 25 år har Bjørn Kromann Andersen været kunstner. En dag på havnen blev han pludselig inspireret. Man har havet som baggrund, man har skibene, der sejler. Men man har også de der kæmpe store konstruktioner, som står helt i mål med nogle af verdens 7 vidunder. Ikke? Skulpturelt synes jeg også, det er lidt spændende. For det er jo ikke bare konstruktion. Ikke? Jeg synes noget af det, hvis man tager delelementer af det, så synes jeg, det kan inspirere mig til at lave nogle skulpturer. Ikke? Nogle af de tanker og nogle af de følelser, vi har, det prøver vi jo at transformere ud i noget materiale. Men så prøver vi jo, ved hjælp af de her materialer og med den baggrundsviden, vi har, at få givet et andet bud på noget maritimt. Jeg kan blive meget optaget og meget sådan indadvendt i det, jeg laver. Og det er jo, så er det jo godt, at man har nogle mennesker og nogle venner, man kan indgå en dialog med. For mig er det sådan rimelig nyt omkring det maritime. Og der begyndte jeg bare at lave nogle sådan grove skitser af, hvad er navigation. Marianne Tingholm var den sidste, der sluttede sig til gruppen. Hun har tegnet i knap 25 år. Hun kan lide at eksperimentere med forskellige teknikker og materialer. På det seneste er skibe hendes store inspiration. Hendes udgangspunkt er at omforme materialer fra havnen til kunst. Jeg er nærmest afhængig af at komme ned på havnen og se de tildækkede både dernede, som jeg fotograferer. De kommer jo til at ligne alt muligt andet, end det de er, ikke? Fordi de får ligesom tørklæde på, og en næse stikker ud og sådan noget. Og de får sådan en væsenskarakter. Det er i en rum, man skal lave sine ting. Men det gør det betydeligt sjovere, at man er i en gruppe, synes jeg. Fordi det er også der, der opstår noget, en synergi. Fra de første billeder, jeg lavede, så har der været vand på spil der, for, og det tror jeg, det har noget at gøre med, at vi har ikke noget tv derhjemme, men vi har min far, han har 5 akvarier. I over 25 år har Ralph Mabillon malet det, han kalder indre og ydre landskaber. Han tager udgangspunkt i naturen. Han registrerer og bearbejder det, han ser, så beskueren får en lille bid af hans virkelighed. Jeg kan godt lide usikkerheden og den der kreativitet, der ligger i den. Også fordi jeg bliver selv presset ud i en situation, netop den der bundløse, som jeg også man har i vandet, hvor man adrenalin, den bliver ligesom, den kommer op i en. Når man går en tur ved stranden en grovværsdag, hvor det er totalt tåget, og man måske ikke ser så meget, man bare hører nogle lyde. Det er det der, at man ikke ved, hvad der pludselig kommer ud af tågen. Det er så spændende. Det er godt med den der åbenhed, vi har, og det der tiltro, vi har til hinanden. I den der gode stemning, der synes jeg, der opstår en masse inspiration og god energi, ikke? Hvor jeg får nogle energi og kræfter til at komme videre i mit arbejde. Vi har jo den der fælles, og det har vi måske også fundet ud af lidt senere, fascination af havet og møde mellem elementerne, ikke? Hav og land. Ralf og Marianne, de bader jo meget, og jeg bruger kajak i overvis. Det giver en sug i kroppen, som jeg har aldrig været narkoman, men altså det er ligesom en slags afhængighed. Fordi hver gang man får den der sug i kroppen, så længes man jo efter næste. Det værste, det er simpelthen at komme i gang. For at få en ule under dynen og stå op og komme ud af huset.
skal jeg gå som katten om den varme grød, så inden jeg starter på et nyt billede. Tom, eller den der jomfruelighed, er ikke til at holde ud. Altså, jeg synes, det er det værste. Og nogle gange, så kan jeg blive så desperat og sur på mig selv, at jeg simpelthen bare starter med et eller andet. Vi besøger hinanden og kigger på hinandens ting, ikke? Og det der ord, det kan jeg så virkelig godt lide. Ja. Hun er meget spontan. Hun siger tingene, som hun lige fornemmer dem, ikke? Fordi jeg uddannede grafiker og valgte at arbejde på sejl. Fordi det er meget oplagt med noget tegning og tryk og sådan noget. Og så er jeg sådan set også glad for at sy. Så er jeg også meget optaget af de der, den måde sejl er syet op på. Og jeg ser det som en stor udfordring at arbejde med den begrænsning, der egentlig ligger i det, at vi skal forholde os til et emne. Hvis vi har måske nogle problemer med et eller andet billede eller et værk, vi er i gang med, så er det også meget godt at vise det frem. Altså det, jeg har brugt, det er sådan en almindelig træbrille. Der skal ikke så meget til, altid. Bare det at vide, at der er andre, der arbejder på de samme problematikker, eller har den samme opgave foran sig, så kan man gå styrket tilbage. Jeg kan godt lide at bruge mine kræfter. Jeg kan godt lide at være træt. Jeg kan godt lide, at der skal sådan en... Der skal sådan lidt, man skal kæmpe lidt med materialerne. Duften er forskellig fra hver træsort, man bruger. Noget er sådan helt... Det skal jo fokuserende. Det er sådan lidt problematisk, når man laver sådan nogle store ting, som jeg egentlig med laver, ikke? Altså, det er jo sådan måske en måned eller tos arbejde, ikke? Som bare får hammeren. Men det sker ikke så tit. Jeg har gjort det nogle gange. Men det er sådan noget med det. Puha, det skal dø. Det skal dø. Og så er jeg færdig, og så hosa, så kan der måske opstå en eller anden tomhed og limbo-tilstand, ikke? Det er rart at se, at selvom vi arbejder tæt sammen, at vi så ikke arbejder ind over hinanden og træder hinanden over tæerne, men vi stadigvæk beholder hver vores og får en god kontekst i det. Og hvis vi sætter vores ting sammen, så kunne de ligesom forklare det, som vi ellers har svært med sådan verbalt at udtrykke, sætte ord på. Der er også tid til, at du som beskuer kan stå lidt frit og lave din egen tolkning. Vi føler, at vores ting, de snakker til hinanden. Jeg bevæger mig hele tiden, og det gør de også. Så det kan godt være, at det kun en del af det, der bliver de der skive. Andet bliver... Ja, hvad bliver det? Træ? På en eller anden måde. Det menneskekrop. Nu får vi se. Når værket er færdigt, så er det ligesom, det taler igen til en. Eller det har fået sit eget liv, på en måde. Så skal der ske sådan en eller anden fusion mellem min vision omkring det her kunstværk, og så det, jeg har fået materialiseret. Hvis det korresponderer, ikke, så er det jo nok færdigt. Ikke? Jeg er færdig med et billede, når det holder op med at interessere mig for meget, så jeg kan slippe det. Så kommer kattepigen med, at så skal man lave et til. Og det skal helst blive mindst lige så godt. Og det går altså nogen tid indimellem.